Der er en borger, der har ringet ind og fortalt, at der holder en bil med motoren i tomgang, og der ligger en person inde i bilen. Borgeren ved ikke, om personen er i live. Så vi kommer derud, og vi kan hurtigt konstatere, at vedkommende er rent faktisk i live. Det viser sig, at det er en kvinde. Kvinden her kommer så til sig selv, og hun vil tilsyneladende absolut slet ikke tale med politiet. Så i kraft af, at bilen den holder i tomgang, jamen, så kan hun lynhurtigt få sat den i gear, og hun stikker simpelthen af. Vi kan se på videooptagelsen, at videobilen på et tidspunkt fortsætter frem foran den eftersatte lille grå Peugeot. Og det er ligesom for at få den ind i en boks, hvor man kan få hastigheden ned. Det er en meget, meget farlig manøvre, og særligt med den her høje hastighed. Den kørsel, som den her flugtbilist i den lille grå Peugeot udviser, jamen det er jo fuldstændig vanvittig kørsel. Der bliver kørt højre om, foretaget overhaling højre om. Der bliver kørt i nødspor. Og det sker med ekstrem høj hastighed. Når det er, vi kører eftersættelse, så har vi rigtig mange ting, vi holder øje med. Og vi holder også øje med, hvad der foregår inde i bilen, altså den bil, vi er efter. Fordi det er ret vigtigt for os at vide, nummer et, hvad er det for nogle mennesker, der sidder derinde? Hvor mange er der derinde? Er der våben eller et eller andet ting, vi skal forberede os på? Det er nyttig viden for os at få at vide løbende, hvad foregår derinde i bilen. Vi hører på vognradioen, at man observerer den eftersatte bilist sidder og taler i telefon med 160-170 km i timen. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hun kommer op, og hun drejer til venstre op på Center Boulevard. Her der kører hun så ind over midterrabatten, som er en ret høj midterrabat. Og her der kan vi så se, at hun kommer lidt i klemme i sin bil af en Mazda, der svinger ned på selve tilkørselsrampen. Det, at den her eftersatte bilist rammer en anden bil, jamen det gør jo situationen endnu værre. Nu skal vedkommende bringes til standsning. Skub, skub, skub. Hey, hey, kom nu væk med dig. Ja, det er nogen, der er med. De er med. Alarmsignal. Det skal bare låse smelding til 3. Vi ser den her bil, der er blevet ramt, at den nu lige pludselig får en helt anden rolle. Den begynder at genere de patruljer, der eftersætter den lille grå Peugeot, og kører nærmest i vejen for patruljerne. Altså en bil, der kommer ud af det blå, lige pludselig deltager i en eftersættelse, vi er i gang i, og så påkører politiets bil. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Enten så er vedkommende en del af det her, eller også så er det en, der er altså, fuldstændig fra en helt anden planet. Det står mine kolleger meget hurtigt klart, at den bil, der pludselig er kommet til, det er en slags beskytterbil for den lille grå Peugeot. Vi kan også se, at den hele tiden afskærmer, så patruljerne ikke kan komme frem og få standset den forankørende Peugeot. Eftersættelser i sig selv er farlige, og vi har jo med at gøre med nogle mennesker, som vi overhovedet ikke kan stole på. Altså, de er fuldstændig utilregnelige, de vil bare væk fra politiet, og det vil de gøre alt for. Og her har vi altså at gøre med to, som vil gøre alt for at komme væk. De er fuldstændig kompromisløse i deres kørsler. Det er meget, meget farligt, det her. Det drejer sig om to køretøjer, så en Mazda mand, de er sammen, en Mazda 5. Tre personer køretøjer sidder og tager hætter på derinde. De har brugt en patruljevogn. De kører fuldstændig vanvittigt, de to biler her. Vi kan også høre inden for hundevognen, at min kollega siger, at de tager hætter på. Altså, der er jo flere personer i Mazdaen, og de tager altså hætter på. Det begynder også at virke lidt skræmmende, fordi kunne man forestille sig, at der måske også var våben i bilen, at de ville begynde at skyde efter os nu? Det er sådan noget, jeg tænker på. Jeg skal lige have igen. Hvad er det for køretøj, du nævner der, og noget med hætter? Ja. Det køretøj, hun kørte ind i, det er nogen, der er med hende. De er med hende og forsøger at skærme politiet vejen. Så der er to køretøjer, hvor det ene forsøger at skærme. Det er en Mazda 5 med tre personer, der sidder og tager hætter på.
kører på, så er der nogen, der går på de tre mand, og en, der følger på hende. Når så snart eftersendelsen deler sig, så overgår Super Zulu køretøjet. Det køretøjet er Super Zulu 35807. Det eftersender hos en 3 og andre. SOS, du snakker for meget. De er gået fra ved afkørslen. Hotel 3. Vi kan høre, at der på politiradioen bliver sagt, du snakker for meget. Det er henvendt til radiooperatøren. Man har måske en melding, man rigtig gerne vil af med. Og det er jo svært at komme af med, når der bliver talt på radioen. Altså, det er jo, der er jo kun envejskommunikation, så når der er en, der taler, så er alt andet lukket ned, og så kan man kun høre det. Vi kan nu se, at de to eftersatte biler, de vælger at køre fra ved frakørsel Vallensbæk. Hundebilen, den vælger så at lave det her puff på den forankørende Mazda, så den drejer rundt. Det er et forholdsvis mildt indgreb, og det sætter i den grad Mazdaen ud af spillet. Vi er helt nede i fart. Det er ganske ufarligt nu at få skubbet den her Mazda af banen. Og det skal vi have gjort, fordi han stopper jo ikke. Altså, den her mand, der kører den bil her, han vil gøre alt for, at kvinden i besøgen kan slippe væk, og han selv undgår at blive stoppet af politiet. Så manøvren her, den er helt på sin plads. Vi får skubbet ham af. Der er ingen andre mennesker, der er i fare her. Og vi får rent faktisk også klemt ham op mod midterrabatten, så han kan slet ikke komme væk derfra. Min kollega er hurtigt ude af hundevognen. De trækker deres våben, og det er simpelthen fordi, de aner ikke, hvad det er, de har med at gøre. Det er nogle mennesker, de har set, der tager hætter på. De har forsøgt at hindre os i at eftersætte vedkommende her. Egentlig også forsøgt at køre sig vejen. Man kunne godt tro, at de også havde våben. Så det er ren og skær for egen sikkerheds skyld, at vi har trukket vores våben nu. Den civile videobil, den kan lige klemme sig igennem alt det her virak, der nu er med anholdelse og biler, der holder på kryds og tværs og hvad ved jeg, og komme efter Peugeot, som nu har fået et langt forspring. Vi kan se på optagelsen fra videobilen, at min kollega søger tilbage i sin egen kørebanehalvdel, der er nødsaget til at køre hen over en høj kantsten. Det lyder ikke så sundt for undervognen. Det viser sig desværre, at vi er punkteret med videobilen, så vi kan simpelthen ikke køre efter. Altså, det er simpelthen for farligt at køre, vi kan simpelthen ikke styre den. Heldigvis så var der andre patruljer i forlængelse af videobilen, som fik standset den her grå Peugeot og fik anholdt